Jamen, jeg hedder Søren Drejer, og jeg er skibschef på Knud Rasmussen. Formålet med at være heroppe, det enkelte svar på det, det vil være, at hvis vi ikke var her, så ville der være nogle andre i stedet for os. Så vores vigtigste formål, det er at patruljere Grønland og så suverænitetshævdelse. Jamen, den sidste uges tid, der har vi gennemført forskellige øvelser. Vi har lavet nogle skydninger. Først en TMG-skydning, som er en øvelse for os i en form for afviserberedskab eller eventuel standsning af et andet skib. I den yderste konsekvens, så kan en fiskeriinspektion jo betyde, at vi skal opbringe et andet skib eller et fartøj, som der har lavet noget ulovligt. Og hvis vi er helt derude, hvor vi ikke rigtig har andre muligheder, så kan man anvende våbenmagt til det. Den anden skydning, det er en karabinskydning i land, hvor vi har en skydebane nede i Grønnedal, vi kan benytte til det. Og karabinskydningen, det er egentlig bare for, at vi øver våbenbetjening af de håndvåben, vi har ombord, som nok egentlig mest skal bruges til vagt. Mand over bord øvelse, det er selvfølgelig, hvis der er et af vores besætningsmedlemmer, som falder ud over siden, mens vi sejler. Så skal vi på grund af farvandets beskaffenhed ret hurtigt kunne hive dem op igen. Og vores mål ligger fra en uvarslet mand over bord til at båden er sat, og manden er ombord i båden igen og tilbage og under behandling, der skal der maks gå 5 minutter. Og det mål, det holder vi. Ole Sørensen, 50 år og dæksgast her på Knud Rasmussen. Jamen det, der gør Knud specielt, det er kulturen her ombord, altså menneskerne ombord, størrelsen på skibet, på mandskabet. Og så må man jo selvfølgelig heller ikke glemme naturen. Altså de omgivelser, vi sejler i, de er noget så ulike. Jamen de unge, de skal søge, de skal ikke være bange for at komme op til en flok gamle mennesker. Det er der også, men de er klar til at tage imod med åbne arme og lære fra sig. Og vi har jo den skønneste natur og det fedeste sejlmønster. Og vi har ret stor indflydelse på vores egen hverdag. Også vores frihed. Så folk, de skal bare søge og komme og få oplevelsen og de kompetencer, som det giver heroppe. Jeg hørte også her den anden dag, at hvis man er ung og man er kvinde, så får man ikke pladsen her ombord på Knud. Det er også forkert. Vi vil meget gerne have de unge. Vi vil meget gerne have kvinder ombord. Så det med, at man skal være mand, og man skal være oppe i årene og den slags ting, det er altså også en myte, som ikke har ben at gå på her ombord. Mit navn er Trine, og jeg er 30 år gammel, og jeg er kadet om bord på Knud Rasmussen. Inden jeg kom ombord på Knud, og også inden jeg skulle lave mine ønsker til, hvor jeg godt kunne tænke mig at sejle hen, når jeg er færdig, så vidste jeg, at jeg gerne ville sejle Grønland, men havde mine sådan, tanker og bekymringer lidt om det med, at der ikke er så mange kvinder ombord, men også i forhold til, at aldersmæssigt er det lidt højere, end hvad jeg er. Men efter jeg kom herop og var kadet og var her og prøvede livet ombord og mødte folk, fik jeg det afbekræftet, at det handler ikke lige så meget om det at være kvinde eller aldersmæssigt. Det er mere af, hvem man er som menneske og hvem der er ombord, og man har det godt sammen. Det, der gør Knud særligt specielt, synes jeg, det er, at det, vi vender tilbage til, det er genkendeligt. Mange andre tjenestesteder i søværnet har det sikkert på samme måde, men jeg tror, det er de færreste steder til søs, hvor at man møder sin familie, når man møder på arbejde. Forholdet, vi har til hinanden her ombord, det er et unikt forhold, fordi vi sejler næsten halvdelen af året. Den anden halvdel er vi selvfølgelig hjemme med vores rigtige familie, men når vi kommer herop, så møder vi nogle kollegaer, som vi godt kan lide at være sammen med, og vi udfører et arbejde, som vi alle sammen her ombord i hvert fald kan se, der er et formål med. Fordi det giver mening, det er ikke bare en kliché her ombord. Det er, fordi det giver mening for os at være her.